Hvad så alle sammen, og velkommen til en ny Fortnite-video. I dag der skal vi spille i en lille bitte game-mode, Slide. Og ja, well, den her video den er måske pre-recordet en lille bitte smule, for jeg vil rigtig gerne spille i game-mode, mens der er det ude. Og jeg har det på fornemmelsen, at de fjerner det her lige om lidt. Og der er en masse andre ting, som jeg gerne vil smide ud af videoer her, når der så recorder den her video. Så ved du hvad, nu pre-recorder vi lige den her, og så kan det være, at den kommer ud på et eller andet tidspunkt. Det kan også godt være, at jeg aldrig nogensinde får at se det. Så er det lige smule mærkeligt, at jeg lige nævner det her, fordi så er det jo kun mig der. Ja, godt, lad os bare komme i gang med at spille noget. Så det specielle ved det her game mode, det er simpelthen, at man har de her skøjter på fødderne. Og så er jeg ret sikker på, at man også får en grapple sådan her, da vi går i gang med spillet. Haha, så man får sådan en grapple, når man kommer ind, og den har infinity fuses, så man kan bare, altså, flyve rundt. Det er mit kill, det der. Oh shit. Han kom ud af ingenting. Det er mit kill, det der. Go down, mate. Shit. Kan vi lige slappe en gang? Det er de. Åh, de skal nades. Åh, det fatter de slet ikke engang, hvor meget de skal nades. Så grib dem, mates. Så gør det. Hvordan snipper han os? Han død. Oh, han har ikke meget HP om der. Wait a minute. Han tog tilbage igen, tror jeg. Snipmand, jeg har set dig. Det føles egentlig helt mærkeligt at spille med den der grappler igen. Det er virkelig lang tid siden, den var med i spillet. Sidste sæson, der havde vi jo den der Batman-ting. Hvor det var, man man fik sin glider ud, når det var, man brugte den. Og den var en del hurtigere. Så den der, den føles virkelig, virkelig langsom, når man bruger den. Oh shit! Absolutely knocked! Oh! God dunk, du! Oh! Enemy spotted! Absolutely cracked, mate! Oh, luk mig ind. Nej, han er trap. Ja, det er lort. Ej, der er måske ikke ligefrem de bedste skud, jeg nogensinde har ramt det i mit liv. Men ved du hvad, vi skal også i gang på en eller anden måde, ikke? Giv mig en big pump. En P90. Ikke dårligt. Åh, han har også fået en gave. Ja, ja, åben op. Haha. Oh, han har fået en hunting. Jeg ved hvad, så bare jeg skal absolut lige ind her. Yeet. Åh. Oh. En drøm, der har været. Ja, er det lort. Satans. Kom igen, min ven. God dunk, du. Oh. Oh shit. God dunk. Haha. Kom her, mate. Nok den længste tekstskud, jeg nogensinde har haft i mit liv. Oh shit. Ah, det er dårlig timing. Ah, come on. Er du sikker på, at du vil tage den bloomfight? Er du sikker, mate? Okay, han var jævn sikker, ham der. Oh, ding it. Kom nu, ram! Åh, oh, der er en low hand. Der er to, der løber ind i det lort her. Jamen, jeg... Hop! Kom igen, min ven. Wait, prøv at... Det kan du godt lade være med det der, det kan du godt glemme. Det blev den ikke. Jeg er bare helt ude nu, fordi jeg kan ikke se mig selv derovre i siden. Nej, jeg kan godt lade. Men ja, det var sådan en bug. Nå, okay. Oh shit. Oh no, lad mig ikke komme for langt væk. Please. Let's go. Headshot. Man spawner med et ekstra grapple, og den kan man ikke kaste. Min inventar. Oh, vent, der er en herinde. Ja. Oh, han er død. Ja, det er nok ham den ene. Det var ham, der ramte mig før. Prøv ikke mere. Død. Min inventar er bare nok nu. Sådan er det. Så hver eneste gang, der bliver nok, så er der bare en grappler mere. Ja. Fem grapplers, mate.
Nå, så hvis man bliver nok 5 gange, så kan man ikke gøre noget. Så kan man ikke samle våben. Jamen, altså, det er meget fortjent. Så er man bare med som spectator. Ja. Du er en eller anden. Ja. Så skal der kones! Headshotet. Oh, he did. En anden. Han død. En mere. Ja. Hej. Nej, han er hvid. Jo, jo, jo. Der er to, der fighter her. Ja, det er bare en fest, det her. Nej, vent. Nu kommer jeg til at tre af dem. Tre grapplers. Au, okay, well. Ej, den bitch. What? Kom igen. I am getting in. Let's go. Hvor langt kan du kaste? Ikke særlig langt, men er du klar til det her? Yeah. Jump shot. Kom igen. Det er ikke min forlænge. Der er ikke så ramt du en skud. kan jeg se her til. Skal du pickaxes? Nej, det er dumt der. Det er rigtig dumt der. Bimse, nej, nej. Bimse, bimse. Jeg får en pump. Det er mega godt der. Nej, lige nu. I'm coming. Det er godt. Hold den. Også en anden i de lille. Han er low. Okay. Skidt på, mate. Er han på dig? Ja, han er oppe. Har pool nu. Ja, men så er vi kommet til 30. Prøv dig en med. Der ligger en nok hen. Ja. Han har big tech. Han er hvid. I am succumbing. Nej, det er den box her. Han er hvid. Nice. Der kommer de andre sgu. Ah, okay, han skal... Okay, han skal ham der. Jeg er død. Hans ven er ramt, okay. Fik ikke sådan, så er det. Han er ramt 100 af hende. Åh, det står dernede. Satans. Ja, ja. Laseret. Nej. For helvede. Ej, men burst er jo ikke en fed våben at få i det her. Nej. Der er en oppe på taget. Pas på, du ikke bliver dunket på. Shit, han har fart på. Oh shit, der kommer en til. Det er ham, den røde satan. Nok om den ene nede. Jeg fik ham, den røde satan. Nice. Også en lige her. Der er også en over en beat. Ja, der er et HP mere. Knocked. En mere. Oh shit, han har en SMG. Jeg er død. What, så rammer han mig, han skyder efter dig. Nope. Men hvor mange teams er der? Ej, please. Kravl med! Yeah! Så sneaky! Kom så! Og så bliver jeg nok igen. Så er der snebolde. En ramte 100. Nå. Nice. Lige han. Jeg kan ingenting se. Shit. Jeg hopper ned i huset. En heroppe, der lige er dinget. To heroppe. Det kommer tilbage igen. Jeg er så død. Der er simpelthen så mange mennesker.
Ja. Jo, jeg dingede en igen. Åh, jeg dingede en mere. Åh, jeg fik også en. What? Jeg ved ikke, hvad der sker. Jeg har 7 kills, som bare. Absolutely in this. Jeg tror stadig, der er en eller anden. Tænker det en eller anden med? Nej, måske. Der er folk ude i det andet græs, dog. Stop med at løbe, du har ikke noget HP, sikkert. Han er død. En er gået ned mod Reboot, jeg tror måske han fik kortet. Men Reboot man er ikke op. Hop igen, mate. Oh, han er low. Ja, han prøver at trække sig ved den røde. Wait, why are you running? Ej, okay, nu var det ramt. Det kunne også godt have ramt. Lad nu noget ramme, og så rammer han mig. For fanden, det er. Hvide, low. Jeg tror ikke, jeg er der med. Yeet. Nej, nok. Nice. Og han tror ikke, mig. Det havde du at se. Wait. Han var inde i boksen her. Han er lige ramt 170. Jeg har ikke noget healing endnu. Nice. Oh, ja. Yeah. What? Du fødsede. What? Snart med den der. Okay, hvor mange skud har han? Get absolutely smækket. Hvor mange har han? I don't even know. What kind of flare? Noise. Revive me! Yes! Der er en, der prøver at trække sig her med sydvest. To, tror jeg. To, der prøver at trække sig foran mig. Den ene, der sniped. Okay! Det var ikke fedt gjort, det der. Oj, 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 oj. Oh. What? Oh, one shot. No, jeg troede, han fik dræbt sig selv på en eller anden måde. Nej, nice. Jeg ramte ham en gang. Noice! Det var et guffe game. Det var et vildt game, det der. Hvor mange kills havde vi? Kan man ikke se det på en eller anden måde? Match stats. Jeg havde 10. Jeg havde også 10. Oh, 20 kills!